Hej og velkommen til Audio Gaming. I dag der vil jeg vise jer min helt egen Minecraft server, som jeg har sammen med en af mine venner, som hedder Simse55. Så denne server, det er en faction server, og det er en meget lille server indtil videre, men vi har planer om, at den skal opgraderes, og så der kommer Skyblock og ja, alt muligt andet, som I rigtig gerne kan lide at spille, og Creative Worlds og ja, PvP arena og det der jail der, som jeg ved mange godt kan lide. Jeg kan ikke huske hvad det hedder. Shaders? Nej, det hedder det ikke. Jeg kan ikke huske hvad det hedder. Det er også lige meget. Det kommer der på serveren senere hen selvfølgelig. Så ja, jeg vil håbe at I vil join serveren og spille med os selvfølgelig. Vi er altid villige til at spille med jer. Mig og Simpson55. Så ja, jeg håber I vil join denne server. Og nu tænker jeg, hvorfor får vi ikke lov til at se noget af serveren? Det er en overraskelse. Så jeg vil håbe at I vil join min server selvfølgelig. Og IP'en den kommer nede i subscription. Det var alt for nu. Så vi ses næste gang.